Hej, mit navn er Claus Munk Larsen, og det her det er min anden videoblog for daytrader.dk. I min første videoblog der fortalte jeg lidt om, hvem jeg var. Jeg er familiefar, jeg kører karriere, jeg har meget, meget travlt. Og derfor har jeg meget svært ved at daytrade, og er sådan set måske mere det, man kalder en swingtrade. Men jeg er forholdsvis ny til det, og jeg vandt jo den her konkurrence, der blev holdt i foråret med daytrading eksperimentet, hvor jeg havde profit på de her 95,4%. Og jeg startede min trading i maj. Nå, det som det her det så går ud på, og grund til at jeg synes, at I skal følge mig, det kunne være spændende, og jeg håber, at I vil følge mig, og også kommentere på det, jamen det er, at jeg rigtig, rigtig gerne vil lære det her, og jeg er meget, hvad kan man sige, systematisk, og har høj disciplin, synes jeg. Dog falder jeg nok lidt i, og det er nogle af de fejl, som jeg gerne vil gå ind på. Jeg fortalte dig sidste gang, at det, der var rigtig, rigtig vigtigt for mig, det var at være hovedløs ærlig omkring daytrading eller swing trading. Også det, der går skidt. Hvad var det for nogle tanker, der gik igennem mig, da jeg nu gjorde det her dumme move her? Og hvad er det for nogle gode ting også at lave? Men ellers så ville jeg jo, ikke rigtig fortælle mere om, hvad jeg lavede sidst, bortset fra, at jeg sluttede af med at lave en teknisk analyse på guld sidste gang. Og den vil jeg selvfølgelig gå ind på igen i dag, og det er den, jeg vil slutte af med, hvad der skete siden sidst, og hvad ser jeg nye muligheder i den nu. Men ellers så vil jeg også vise handler, der går rigtig godt for mig, og handler, der går rigtig skidt for mig. Og det, der går mere skidt for mig, det er guld, så det passer perfekt, men jeg vil også slutte af med det. Men lad mig lige vise valutakryds, som der er gået godt for mig, og hvornår jeg tænker at gå ind i den igen. Så det er en teknisk analyse på den, kan man sige. Og så har jeg været ind i DAX, som er indeks, tysk indeks, og det vil jeg også gerne lige gå ind og vise lidt om, hvad jeg laver af gode ting her og der, og hvad jeg forventer af den. Og som sagt, så slutter jeg med guld. Godt. Nu når jeg snakker om swing trading før, så i sidste uge, på en uge, der har jeg altså lukket 14 handler. Så om det er swing trading, day trading, ja, hvor er han? Det vil tiden vise, hvad der passer mig bedst. Jeg tænker swing trading, fordi jeg ikke har så meget tid til at sidde bag computeren og følge med det her. Men det blev alligevel til 14 handler, det var en god uge sidste uge, så nu må vi se. Men lad os springe ud i det. Så lad os starte med det her valutakryds, det er USD mod JPY. Og hvis jeg lige går på U-grafen først, så kan vi se, at det her går nedad i lang tid. Så er det gået opad, så er det gået nedad. Og for første gang ser det ud, som om den er ved at bryde ud. Nu springer jeg ned på dag her. Så det jeg har gjort, det er at trukke den her røde linje her, som er en tydelig modstand. Kan man se, den går op der, den går op der, den går op der. Og det samme gælder hernede, hvor jeg har her og der og der. Og så har jeg tegnet de her stiple linjer hen ad her og her. Og det har jeg, fordi at jeg ser også en god modstand der og en modstand der. Så ja, nok om de streger. Så lad os zoome lidt ind. Den lysegrønne, vi ser her, det var fordi jeg gik ind i long. Det kunne være rigtig lækker, hvis jeg havde gået ind i her, da den blev afvist, men det gør jeg ikke. Til gengæld så gik jeg igennem, da jeg kunne se den brød her. Og det har jeg fået noget godt ud af. Jeg kom herop, og så kom jeg lidt ned, og så lukkede jeg den ned, fordi at jeg var bange for, at det var ved at vende. Og det kan jeg så også se umiddelbart, at det måske har gjort det rigtige der. Det som jeg ser den nu og venter af den, det er faktisk, jeg på en måde har jeg lyst til at gå short på den allerede nu, men jeg tænker, nu skal vi lige vente lidt og være tålmodig og så se, om den enten i morgen vil begynde at køre herop imod og så måske bryde og så fortsætte videre op, eller det som jeg tror, eller jeg hælder i hvert fald mere til det, det er, at den vil køre herned, bum, og så vil den flyve op af. Og når den flyver op af, så forhåbentlig så vil den også gå op og bryde her. Sådan. Og så fortsætte et stykke, inden den så laver det her igen, tror jeg. Grunden til, at jeg tror, den skal herned, det er, hvis vi lige smider sådan en Fibonacci retracement på.
tager jeg lige den ned, og det er der. Og op her til toppen her, kører den lige lidt ud, så vi kan følge den der. Så zoomer vi ind. Det som vi ser, det er, at her, bum, der står 61,8. Og det jeg tror, der vil komme til at ske, det er, at den her candle her, den vil som sagt komme herned og ramme her, cirka. Og så gynge op igen. Og 61,8, det er en af de punkter i en Fibonacci, man skal tage seriøst i en retracement. Så det er... Det vil jeg være spændt på at se, om det er det, der kommer til at ske. Og ellers, hvis den i morgen går op og bryder her i stedet for, så som sagt, så går jeg long på den, og ellers så går jeg short her. Så det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske med den. Så tænker jeg, nu skal vi hen i DAX. Vi skal også ind i og kigge på et indeks. Og vi smider ud i ugegrafen. Så kan vi se, at vi har været i gang. Ja, det har gået op. Og det jeg har gjort, nu går vi ned på dag igen, sådan. Til jeg ikke lige er det gule streger lige nu. Det vi nok skal kigge på, det er den røde streg her, som er en modstand, som man kan se, der bare hele vejen ned. Altså, den rammer der, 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 den rammer der. Så den skal vi tage rimelig seriøst, tror jeg. Og det jeg har gjort, det er, at jeg sådan set har, ja, hvis vi først og fremmest kigger på de her blåstiplede nogen her, så har jeg tegnet ind. Det kunne være et bullflag. Jeg tror nu mere, at når vi snakker bullflag, at den her, den skal ligge sammen med det røde. Sådan. Og vi har vores bullflag her. Og vi har en flagstang her. Trækker ned der. Så her har vi flagstangen, der starter helt hernede. Det er i hvert fald da jeg har valgt at sætte den ind. Det kunne godt være, at den måske var lidt kortere. Men jeg har lige trukket den her. Og det der kan ske, det er, at den kommer ned her. Og kommer op her og rykker igennem. Og så har den altså et potentiale til at komme op her på all-time highs området. Hvor den så temmelig sikkert vil møde en massiv modstand igen. Men det bliver rigtig spændende at se. Hvis vi zoomer lidt mere ind her, så er det her også en af dem, som der har været god for mig i de sidste 14 dage. Jeg gik ind i en short på den. Det gør jeg igen, hvis vi lige zoomer lidt ind. Så gik jeg ind i en short på den lige her i det her område her. Og den kørte jo så hernede til, så det har så været gevinst. Det jeg virkelig havde, det var, at jeg havde lagt et stop herover, og så havde jeg lagt et limit hernede, men så havde jeg kørt et stykke ned, og så flyttede jeg mit stop hernede, for at være sikker på, at jeg var faktisk så flyttede jeg mit stop helt hernede, fordi den så svag ud på den her, og så skete det, at det stoppede ud. Men på gevinst, så det var rigtig fint alligevel. Så der fik jeg noget. Så gik det endnu bedre anden gang her, hvor den jo så kom hernede og ramte hernede. Og så gik jeg ind i handlen der. Og kørte så med hele vejen herop til toppen her. Så det var rigtig lækkert. Det var en god bitte long, jeg var på der. Så det gik rigtig godt. Så har jeg gået og ventet lidt på at sikre mig, at den nu også... at den ikke brød igennem det her modstand her. Og så gik jeg ind i den her, hvor jeg kan se, og det mørke grønne, det er det, jeg er i profit lige nu. Stoppet ligger heroppe. Og man kunne argumentere for, om stoppet det lige skulle ligge på den anden side, den her, sådan det lå her omkring i stedet for. Men det har jeg ikke gjort. Jeg har lagt det der. Så nu må vi se, hvad der sker, den så godt nok skal helt herned. Jeg har lagt sådan en lille alarm ind her, der så gør, at det lige gør opmærksom på, at nu er den hernede, og nu skal jeg måske, uanset hvad klokken den er, nu skal jeg i hvert fald til at gøre mig klar til at være opmærksom på det her område her. Ups. I det område her, om den kommer til at bryde der igen. Men ellers så forventer jeg, at den kommer herned,
Og måske så, når den kommer hernede, så kan man tage endnu en tur. Og så køre med den. Skal vi sige, det kunne jo gå så. Måske. Og så kunne den jo få lov til at gøre den der. Og op. Det kunne være lækkert. Det kunne være rigtig lækkert. Men jeg er ikke sikker på, at det er det, der kommer til at ske. Og jeg har jo lært noget om sådan nogle guldflag siden sidst, som jeg kom ind på herovre i guld. Når vi kommer over i guld, fordi der er også noget, der lignede et guldflag på det tidspunkt. Hvis man lige zoomer lidt ud. Ja, nej, jo. Lad os se, hvad der sker. Det er spændende. Jeg regner i hvert fald med, at jeg kommer med hele vejen ned i den. Helt herned, og forhåbentlig hele vejen herop, og forhåbentlig både den, og så kører vi videre op i Alton Harris. Det kunne være fedt. Så det er dags, så den har været dejlig for mig. Så springer vi ind i gulden, som ikke har været dejlig for mig, men jeg venter spændt endnu, fordi jeg synes, den er på et interessant niveau. Så den har været frustrerende for mig, fordi jeg var så overbevist om, at vi skulle opad. Jeg var meget bullish på den, og jeg var sikker på, at det her flag her, det vil sende mig til himlen, skulle jeg til at sige, i hvert fald opad. Nå, det er jo ikke sikkert, at I så, at I alle sammen har set den blok, jeg sendte ud sidste gang. Men nu er vi på graf. Helt her ved båndet. Den kører op, den kører op. Den kommer ned, den kommer ned. Og så ser det ud, som den begynder at køre op igen nu. Så zoomer vi ind. Kører lige over et dag. Så har vi haft noget, jeg synes, der lignede bullflag. Jeg tror, vi var omkring det her område her sidste gang. Det kan jeg faktisk ikke engang huske, jeg kigger på så meget lige for tiden. Vi kørte op, vi har kørt ned, vi kørte op. Jeg har faktisk selv ikke gået ind i den her handel her. Jeg ventede med spænding på, at den skulle bryde ud fra modstand her, og så skulle vi få aktiveret det her bullflag her. Det jeg har lært, det er, at man skal have tålmodighed. Enten så skal jeg vælge at trade intervallerne her, hvilket jeg sådan set ikke har gjort. Men i hvert fald, hvis man går og regner med det bullflag, så skal man vente til, den har brudt modstand, som er den grønne linje, jeg har lige her. Men det, jeg har gjort, det som jeg har dummet mig i, det var, at jeg har trukket den her røde linje, som jo faktisk virker til at være hvad hedder det, støttelinje. Så den kørte herfra, så hele vejen herop. Og det er sådan set alt i alt meget flot, eller meget fint. Og du kan se, den er som sagt blevet en hårdt afvist, afvist, afvist. Og så kører vi op, og her bliver den også afvist. Den bliver også afvist der, så det var rigtig, rigtig godt. Så jeg var virkelig, så nu får vi mit bullflag, tænkte jeg. Og vi var som sagt, jeg lagde godt mærke til, jeg synes, det var lidt sjovt, den ikke var helt nede i bunden. Den ikke kom herned, og så op igen. Men det gav jo god mening, når vi havde den røde her. Så det var fint. Vi kørte op, vi kørte ned, og der tænkte jeg så, okay. Jeg tror simpelthen, nu går jeg long nu her, fordi jeg er så sikker på, at den bliver afvist, som den har gjort alle de andre gange med den røde støttelinje. Og hvis vi går ind på timegrafen herinde, så den røde skrålinje, den er her, kan man også se, at den blev tidligere afvist. Den var nede igen der, og jeg tror faktisk nok, så vidt jeg husker, at det tidspunkt, jeg købte den på, det må have været lige her, jeg købte den. Ja, det tror jeg. Jeg købte den der, jeg følte mig, nu er jeg helt sikker. Og det der så skete, det var, at jeg havde lagt min stop hernede. Så derfor jeg købte den her, så har jeg hele vejen hernede af, indtil jeg blev stoppet ud. Ja, så det der skete, det var, at det var ikke bundflag. Og jeg har jo lagt mit stop
Det har jeg jo lagt, sådan kan man sige, for, den har jeg jo lagt ud for den her. Lige under den her skulle jeg gerne være for den sikre side. Ja, så det passer også. Yep. Og jeg vil stoppe ud her. Jeg kunne lige så godt have lagt den her. Nede i stedet for. Men et eller andet sted, så kan jeg sige, heldigvis så gjorde jeg jo ikke det. Og en tanke, der mere gik igennem mig, det var, at den havde, da den var stoppet her ved den grønne, og her ved den grønne, så blev jeg nervøs, da den kørte igennem røde. Blev lidt mere nervøs, da den kørte igennem grønne, men jeg skulle jo sådan set, jeg blev stoppet ud der, og så skulle jeg ned og holde øje her. Men jeg puttede jo og vågnede op, og så var vi jo nede på det niveau hernede. Og hvis vi lige springer ind, fordi så var det jo så, jeg tænkte, som sagt, kvær min erfaring i trade, så tænker jeg jo så, nu har den jo simpelthen sprunget så langt ned, altså simpelthen herfra hernede på no time, eller herfra faktisk, og hernede på ingen tid. Og jeg tænker jo straks, at jamen, nu har den faldet ned så meget, så skal den selvfølgelig lynhurtigt op igen. Det kan næsten ikke gå hurtigt nok. Så jeg tænkte, nu jeg skal være smart, og nu går jeg simpelthen ind på 15-minutters-grafen. Minutters-grafen. Mig som skal være swing trader. Og prøver at handle lidt på den her. Og hvis vi prøver at gå ind og kigger, så ser jeg faktisk her, at jeg har lagt to handler mere ind. En her, hvor jeg gik long, og det gik jo rigtig godt, tænkte jeg at komme herop til, så vendte den. Nå, lad os nu lige se. Lad os nu lige se. Jeg bliver stoppet her nede. Nå, det her det er jo nogen, jeg handler ikke for den her platform. Det er for øvrigt noget helt andet. Jeg har flere brokers nu, og det betyder også, at det vil være rigtig godt for mig at have et sted, hvor jeg laver alle mine analyser. Og der vil jeg bare anbefale alle, hvis der man går og leder efter det, som jeg har gjort, så tradingview.com. Jamen det er et fantastisk sted til at lave analyser. Du skal bare bruge en browser for at komme ind, så kan du så kører det bare derudad. Og det er også derfor, at når jeg lægger de her små nogle ind her, det er nogle, jeg lægger ved siden af min rigtige platform, og jeg lægger dem sådan set normalt ind på dagsgrafen, og så kan du godt se, så ligger den jo helt tåbeligt, når man går ned på en mindre graf. Men i hvert fald, og jeg skal prøve at lave det her lidt bedre, så man kan følge lidt bedre mine handler her næste gang. Så det ligger lidt mere præcist, så man nøjagtigt kan følge. Men jeg var i hvert fald inde og prøve at trade det her. Jeg var sikker på, at den skulle gå op igen. Og jeg lavede et tab. Lavede et flot tab her. Og ja, jeg tabte noget her, og jeg tabte endnu længere her. Og så som sagt, så tabte jeg jo også helt heroppe. Så det var sådan inden på ingen tid, jeg havde tabt tre gange, hvor jeg havde gået ind og ind og ud. Og så er det jo, at man skal tage et skridt tilbage og sige, så rolig nu. Ved du i virkeligheden, hvad du laver? Og tror du virkelig, at du bare kan gå ned og handle efter sådan noget her, når det er sket efter få minutter, du i virkeligheden ikke har de her almindelige støtteniveauer og modstand og den her almindelige tilgang, som jeg nu trader i. Nede på sådan et niveau der. Så det viser jo tydeligt, at det gik ikke godt, så det er ikke det, jeg skal gøre, fordi det er ikke den måde, jeg normalt handler på. Så et lille rap over fingrens vej, så siger det skal jeg stoppe med sådan noget der, tror jeg bare lige kan gå ind og ramme det. Så træk mig nu lidt tilbage, og så have tålmodighed. Det har jeg så gjort på guld, og derfor synes jeg faktisk, at den er meget interessant lige nu. Og det vil jeg vise jer, hvorfor. Og så vil jeg slutte den her video af, som skulle have været 10 minutter, og nu ender den jo så med at blive over 20 minutter, kan jeg se. Så jeg beklager, og I må meget gerne kommentere på det, hvis I synes, mine videoer er for lange. Og jeg kunne sagtens vise nogle flere grafer og holde 35 minutters lang video. Men det kan godt være, at det bliver lidt for langt at kigge, så interessant er jeg nok heller ikke at høre på. Men her har vi guld, så lad mig lige få rundt den her blog er for den her gang. Så jeg synes, hvis jeg, som det aller først, så igen, som jeg har set før, så har jeg lagt sådan nogle stik røde linjer ind, som er støtteniveauer i det her tilfælde. Vi kan se, den går ned lige her. Så har jeg lagt støtteniveauet ind der, og den går ned lige her. Der har jeg lagt støtteniveauet ind
Der. Okay. Zoomer vi lige lidt ind. Så der gik dernede støtteniveau. Der gik ikke noget støtteniveau. Så her har vi mit bullflag, som bestemt ikke var et bullflag. Og jeg synes, det er rigtig interessant nu, fordi først og fremmest, så trækker jeg os lidt tilbage. Lad mig da lige prøve at starte op med at trække et Fibonacci retracement her. Så vi skal have den her nederst. Det må være der. Og vi trækker den op, og jeg trækker den lige ud her, så vi kan følge den. Og op til toppen her, som er lige der. Godt. Så prøver vi at zoome ind. Og når vi snakker om Fibonacci, så rammer vi et niveau lige her, som hedder 38,2, som er det sted her, hvor vi er modstand. Det sted, hvor vi er nu. Ja. Lad os lige prøve at zoome lidt ind. Og lad os prøve at gå ned på timegrafen. Og lad os så lige prøve at se, hvad der er, der i virkeligheden sker her. Fordi den lysegrønne linje, vi har, det er Fibonacci-linjen, og den stiplede, det er modstanden. Og vi kan se, at den er her nede at ramme, og den er nede at ramme. Den bryder sig ud, som den bryder igennem. Og den lukker faktisk også under, så her man kan jo godt tænke. Men den åbner op her. Nu er det jo heller ikke dagskram, vi kigger på det jo timegram, skal vi huske. Og nu ser det ud, som om den skal til at afsted herfra. Så jeg venter sådan lidt spændt og skal, og jeg må sige, jeg kunne godt finde på at gå long på den her. Nu skal vi lige være sikre på, at den er afvist. Men hvis man går ind og kigger, så kunne den jo godt finde på at sige, at vi skal til op til gammel niveau igen. Jeg tænker, at jeg lige skal have den op forbi her. Inden det er, at jeg sådan sådan vil sige noget som helst om, at den er afvist dernede fra. Så den skulle gerne op. Så kunne den måske lige finde på at lave sådan en der, og så afsted. Så det er lidt det, jeg håber på. Den kunne også finde på at vende. Og så skal den nok lave sådan en der. Eller måske bare sådan en der. Endnu mere interessant. Eller ikke endnu mere interessant, men også interessant, når vi sidder og kigger om det her. Og om den skal gå, om man skal, om ja, long eller short på den her. Det er, at hvis du kigger på min, ja, det her, det er jo en reklame, der popper op. Så tradingview.com er helt gratis. Man kan selvfølgelig opgradere sig, få nogle flere futures og ingen reklamer. Jeg får en reklame, den popper jo op der. Fordi den er gratis indtil videre. Det kan godt være, at jeg beslutter mig til, at jeg gerne vil betale for at få de ekstra futures, og så farvel til reklamer. Nå, prøv at se det her, jeg har her. Det er min RSI. Og hvad laver min RSI her? Skal vi lige. Det her er det 20, jeg siger. Den er så helt nede på de her 10 stykker. Og hvad laver min RSI? Den kører opad og opad og opad. Hvad laver min graf? Den kører nedad og nedad og nedad. Og så lige af hvad jeg har lært indtil videre, og sådan som jeg forstår på det her, så har vi det, vi hedder positiv divergens på RSI, fordi den kører opad, og den her kører nedad. Og det skulle også være med til at indikere, at det her, det kan faktisk godt finde på at snart at springe opad i høj hastighed, sådan som jeg ser det og forstår det. Så det venter jeg meget interessant på, og jeg tror, man skal holde meget øje med, for jeg, det kunne godt gå stærkt, måske. Det kunne jeg godt forestille mig. Nu må vi se. Men som sagt, og min sidste ord for nu, det er, at jeg lige nu venter på, at den skal bryde her. Eller der. Godt. Det må være nok for mig nu. Jeg har ikke snakket så meget om hvad hedder det, hvordan man lægger min stop. Men vi har den her risk reward ratio, og jeg holder mig altid til en 2-1, så min gevinst skal være dobbelt så stor som mit tab, inden jeg går ind i den.
Det er sådan en rigtig, rigtig god regel her, så det vil jeg godt minde alle om at virkelig tænke på, når du handler. Fordi så kan du rent faktisk lave to dårlige handler og en god handel, og så stadigvæk gå lige op. Så det er en rigtig god regel at have med over for sig selv. Også for at du kan tage de her følelser lidt ud af det, fordi du ved, du har gjort det rigtigt. Og den næste meget vigtige ting, det er, hvis du så flytter dit stop, så må du aldrig nogensinde flytte den længere væk. Nej, flyt den tættere på, sådan at det er, at dit tab, det er i hvert fald den eneste retning, du må gøre, det er, at du gør dit tab mindre i stedet for større. Så det er sådan nogle regler, jeg i hvert fald har, som jeg bare ikke må rykke på. Men ellers vil jeg sige tak for nu, og jeg håber, I synes, at det har været interessant, og I må meget gerne kommentere på det. Jeg glæder mig til at komme med den næste video, og jeg beklager, at den igen blev så lang. I må sige til, hvis det er alt for langt, så skal jeg gøre, hvad jeg kan for at lave dem kortere. Men tak for nu, og på gensyn. Hej hej.